Tag våbnet frem til dig. Stille. Ikke skud. Ikke skud, bare lad løb. Yes! Det er træk væk. Lad os træk. Det kan jeg ikke. Jo, det kan. Det er så meget. Undskyld. Okay, tilbage. Ned her. Luk det! Nej, nej. Kig. Du skal bare gøre det, Magnus. Søren lover det. Så er der bare en med en autoshotgun dernede nu, og Maja. Han høster lige. Så er det eddermame komme hurtigt derhen, så er det kraftigt med effektivt. Nej, det kan man næsten ikke. Det kan næsten ikke være hurtigt andet. Der er ikke noget loot her, Søren. God. Du har da været støvsud, der løber lige foran dig. Jeg er lidt skødt, når der ikke er. Når man ikke finder loot hernede, så er jeg Han skal også sygt skødt. What the fuck? Surprise, motherfucker. Den anden vej. Har du for helvede? Den tager vi fighten eller hvad? Når det kommer, så angriber jeg, Magnus. Skal jeg ofre mig? Kom nu, Magnus! Forsvar! Nej, han kan ikke bare. Vi rykker alle sammen! Han er her ikke! Flyt dig! Satan! Jeg kan ikke komme forbi, guys! Nej! Ja, Magnus, hvad? Hvordan er det? Kom så, Magnus! Nej! What? Ej, hvad det klør op kuglerne, jeg har ikke tid til det. Ej, der spildte jeg lige 5 sekunder. Men Danny, hvorfor stiller du dig det samme sted som mig, så har jeg ikke chance? Ja! Det er så brugt det der, Danny! Han er Jeg har aldrig set den lavet så godt før. Hold den, hold den, Ej, what the fuck? Hvad sker der? Hvad der fuck? Og det er jo jeg ked af, sådan. Jeg gik i panik. Så kan jeg også lige give et lille dating-tip. Hvorfor skal man altid kysse pigerne med lukkede øjne? Så undgår man pebersprayen. Sound dating advice for Tinder. Seriøst, det er godt råd. Nej. Men blå du vores kår, Mads. Det kommer du bare. Prøv lige at kigge, prøv lige at se det her. Nej. Ej, jeg er død. Nej. Han er nede. Nej, det var fatalt det der. Jeg har desværre ikke set nu. Det var... Nej. Ej, der skete simpelthen. Jeg kommer til at sige, at det er mest akavet nogensinde. Jeg sad ved et bord. Og I ved nok, at dyrevin, der var en dyb bund. Jeg tog den der flaske, og så sagde, jo længere man kan få fingeren op, jo dyrere. Og der gik så lige 5 sekunder, hvor alle bare så stod og kiggede lidt rundt, og der var alle 8 mennesker ved bordet, så bare sådan, og flækket på samme tid, så det var fandme komisk, altså. Og selvfølgelig tog jeg fingeren op, jeg stod selvfølgelig med pegefingeren op, trak hele armen op, så man kan få den op. Ej, hvad er det ærgerligt. Okay, er I klar? Nej, ikke helt. Jeg skal lige... Nej. Det er så ulækkert, det der. Jeg er meget nysgerrig. Der er trap. Jesus! Der er en trap! Jeg var ikke engang i nærheden af trappen, what the